dameretten med Golden Malene Friis Nielsen. Med en på banen ser vi Felicia Hultberg. Resultatet fra foregående rytter Frederik Strømmer og Charleston Wonder. Det blev til at 11 fra en 3 af dem var på overskridelse af den fejlfri tid. Tiden var 80,35. På banen lige nu som sagt Malene Friis Nielsen med en af Felicia Hultberg. Vi fører sig stadigvæk her af Mads Søndergaard og fru Gamle Olsen. Foran Sisse Kjær Bakkerhausen. Maria Hjort Frederiksen ligger på 3. pladsen. 4. pladsen i øjeblik til Marie-Louise Rasmussen, 5. pladsen Anne-Charlotte Bøgh Sørensen og 6. pladsen til Jessica Binder Jensen. Altså føres af Mads Søndergaard i 55,93.